Hej og velkommen til, her er Niel Christensen fra eRoof.dk. Og i dag skal vi unboxe et nyt produkt fra Buffalo, nemlig deres DriveStation Mini Thunderbolt SSD Edition. Bag det forholdsvis lange navn, der gemmer sig en ekstern harddisk med to SSD-diske. Tilslutning sker via Thunderbolt til din Mac eller PC, og det gør den til en enormt hurtig harddisk. Den kan klare op til 763 MB i sekundet, og det er altså intet mindre end imponerende. Det er selvfølgelig heller ikke den billigste løsning. Man kan sige, at Thunderbolt-teknologien generelt er stadigvæk ikke så udbredt, så det i sig selv koster lidt. Og så sidder der 256 GB SSD-disk i den, og det gør den altså også til en halv peber affære. Men til gengæld, hvis man er på udkig efter noget af det ypperste inden for ekstern harddisk, og virkelig vil have farven over feltet, så bør det her være noget af det rigtige at få fat i. Lad os prøve at pakke den ud i første omgang, lige at se, hvad der gemmer sig i den. Her foran kan man i øvrigt lige se et par af de ting, som Buffalo selv fremhæver. Blandt andet, at den selvfølgelig er ultra hurtig. Den understøtter RAID, det vil sige, at du kan køre RAID på de to diske. Den understøtter Daisy Chain, det vil sige, at der er to Thunderbolt-stik om bagpå, hvor du kan koble en ekstra enhed til, og ligesom lave dem i en Daisy Chain, som man kalder det, hvor du kan lave en kæde af enheder, så du stadig kun har et kabel til din PC eller Mac. Så understøtter den også Time Machine til Mac. Og her bagpå kan man se lidt eksempler på en USB 3.0 harddisk, 173 MB i sekundet, en Thunderbolt harddisk med to SSD'er i RAID, op til 763 MB i sekundet. Så det er altså noget af en hastighedsfølelse, man vil opleve. Heroppe et eksempel på Daisy Chain, hvor du har mulighed for ligesom at sammenkæde en masse forskellige enheder, hvis du har rigtig mange harddiske, de flere forskellige Thunderbolt enheder, du gerne vil have koblet på din PC eller Mac. Den her er så i øvrigt kun til Mac. Der er ikke umiddelbart noget PC-understøttelse, det bør siges. En lille manual her. Der står ikke så meget spændende der. Det gider vi ikke bruge tid på. Det, der er interessant, det er den der og den her. Lad os lige prøve at starte med kassen med tilbehør først. Der er et Thunderbolt-kabel, og det er faktisk ganske fint, at det er med i kassen fra starten af, for det er et halvpivot kabel også. Så er der en strømforsyning. Og der er powerstik, alt efter man er i Europa eller i UK. Og så er der selve harddisken. En lille lækker sag i aluminium. Ser faktisk super fed ud. Med en hvid top. En enkelt knap til at tænde og slukke med. Ellers fint aluminiumskabinet. Fylder ikke ret meget. Vejer heller ikke ret meget. Udluftning hernede i bunden. Og her bagpå indgang til strømforsyningen. En kendingslås, så du kan låse den fast, hvis den skal stå et sted, hvor den måske er lidt udsat. To Thunderbolt-stik og et hul her til blazeren. Den er så lidt en joker, fordi den kan jo enten være rimelig støjsvag, eller den kan larme forholdsvis meget. Det finder vi så først ud af, når vi kommer i gang med den rigtige test af produktet. Men det var så lige en hurtig unboxing af det her nye produkt fra Buffalo, deres Mini Thunderbolt, eller DriveStation Mini Thunderbolt SSD Edition. Vi glæder os til at teste den på eRoof.dk, og du kan læse mere inden for et par uger. Tak fordi du så med.